Velkommen til, folkens. Mens vi venter på ramming 22. Velkommen. Så kan vi da bare lige rode lidt rundt på Hof Bergmann. Ved at være et gammelt map efterhånden, men jeg synes det... Det kan jeg stadigvæk noget. Vi skal ned til... Ja, vi skal... Så vi kan sprede det inde ved hønsene. Jeg gad ikke lige pakke nejtasken væk, det var derfor den holdt den. Indtil videre har jeg kun Mark 5 derinde. Men planen var, at vi skulle have lavet nogle penge i dag, så vi kunne købe nok mere. Lad mig lige slå det der. Så sidder jeg jo ikke lige og streamer, så der er ingen grund til at have det der på skærmen. Ej, så er der lukket. Tid er det, de åbner. Jeg har lukket. Kom ud. Der er 10 minutter til. Jeg vil ikke lige speede den op. Upti. Det er åben for business. Jeg håber på at finde en græsmark. Begynder at klippe det græs. Nå ja, de er rigtig godt sådan der. Der er ret utroligt, der kan være lige meget i. Så længe det virker, så går det vel. Jeg tænkte faktisk på, at vi skulle have mark. 16. Og den har vi lige knap en opbrud til. Så vi skal lave nogle penge. Money, money, money. Og vi ses nede på gården. Og vup til. Og vi har. Jeg er lige så åbne. Pas på, små høns. Jeg ved, om det var nok. Var det? Ikke nok det. I godt, så gemmer vi den. En gang 6 stikker, ikke? Bare en. Ikke betale sig at køre med den. Og vi skal lave nogle flere penge.
sælge nogle gris. Og de skal også snart have nogle. Og pallet. Det skal I også. Hvad er det? I sælger noget mælk. Holder lige herinde. Jeg kan ikke lige kigge mælkepriser, men jeg tænker, vi bare sælger, hvad vi har. Okay. Ups. Kan du komme mere? Hatch. Nu. Okay. Okay. Catch. Okay. Kom nu. Hvad er der? Hvor meget er det? Hello, man. Hold on. What do you take? Oh, it's a part of it. Let's set up, oh. Eric Pess. Yes. Hold on, open it. There's a little bit of tea here. Forslag. Activate trigger pedal. Jamen, hvor er den trigger så hun? Ja, så skulle vi bruge de slanger alligevel. Hvor skal vi have det solgt henne så? Mælke. Okay.
ind. Hvor har vi? Nu må vi kunne lave lidt penge der. Hvad er det egentlig? Var der ikke omkring 14.000 liter der? Det var bare om det kunne betale sig at købe en større. Vi kører et par gange frem og tilbage med det her også, så nu kan vi se. Det er omkring 27.000, vi skal have fat i. Ups. Den er lidt livlig, den her. Opbremse lidt. Yes. Inden har vi hernede. Det var jeg skal næste dag hen. Hvad er det? Det kommer bare ud der. Ja. Ned på jorden. Det må I selv om. 20.000. Tæt på. Så henter vi bankfuld mere, og så har vi de 300.000, så vi kan købe den mark, og så kan vi få hentet de der kværnland mowers der. Og det var det ikke her. Der var lige et hækker. Det løb tør for plads. Det er ikke sjovt. Hvad vi skulle investere i en ny harddisk. Jeg ved så ikke helt, hvad vi skal gøre med det græs der, når vi så får slået det. Om vi skal presse det til baller, eller hvad vi skal hjemme mest. Det var den ikke sidste gang. Det var lige nok, det ikke nok. Vi finder lige på noget. Se hvad vi lige kan skrabe sammen.
Ja, kom så. Vi kan sælge en stak baller, lad os gøre det. Smider vi lige den her, og så skal vi finde... Jeg ved ikke, hvad jeg kan. Hopper lige rundt. Det låner lidt af, ikke? En bovenhold herovre. Den skal vi lige have tømt først. Hvad, vi bruger lige superkraft. Der har været en all day, så jeg når hjem til aftensmad. Hvor er det meget godt? Undskyld, den holder i vejen. Kom, forlad os. Nu fire gange. Høj, høj. Jeg håber der. Ja, der var aftaler. Og det kommer da lige til at tage et øjeblik, det her. Kom ind. Prøv at altså. Det er den bare, kan man sige. Nå, nå. Jeg kan lyse. Det må også være rart, hvis det er lavet sådan, at du selv bestemt, om du vil tømme det hele på en gang. Det kan godt være, at det er lidt bedre spillet, men... Og vi to. Nej. Jeg kan ikke huske, hvor mange der kan være på den her. Det kan bare være rart at tage dem sådan en hel læs af gangen. Der er nok en anden smartere måde, men... Det kan jeg vel lide sådan her. Hold op. Men det er meget fedt, at stakken ligesom forsvinder overfra. Ikke bare en fiktiv plads. Det er smukt. Hvorfor gør den nu det igen? Jeg kan simpelthen ikke få lov til at smide stropperne på. Jeg kan se, om de er der. Kommer de bare dernede i.
Det går nok. Lad os finde en pris på grisen. Stående, selvom jeg... der ikke er de der stropper på. Det må jo give rigeligt til vores markprojekt dernede. Det føles ikke som om at køre 42. Det føles virkelig langsomt. Den traktor her. Hvad måtte jeg hente den, men... det lyder meget godt, men ikke. Det føles som om den kører mega langsomt. Selv. Yes. 11.000. Det vil godt lide. Til ikke bruge den foran her lige nu. Der er ikke nogen frontload attack. Eller hvad hedder det? Link foran. Så kan vi jo ikke tage begge to med igen. Jeg vil ikke lave det om. Lad mig sidde med den. Det var den der. Det er billigt nu. Ej, hvor hænger den lavet den i. Nu må vi se, hvordan det er, når rundet på. Den hænger meget. Prøv at se, når jeg sænker den. Det kommer ikke til at gå. Ved du hvad? Vi sælger den her. Sådan er det for. Så. Hvad har vi så væk at bruge i stedet for? Du har heller ikke noget længe på. Ved du hvad? Det venter vi med til næste gang. Så tak fordi I kiggede med. Vi ses.